Jeg er lige ude at hente brænden. Det er sådan en dejlig kølig aften, og fuglene synger og så videre. Men jeg vil gerne have hurtigt varme i brændeovnen, fordi jeg har været ude det meste af dagen. Og for at tænde hurtigt op, så er det meget rart at have nogle optændingspinde. Jeg kan lige prøve at vise den her stik hen, hvordan den lige klarer det. Det er ikke en brændeflækker, det er en optændingspindeflækker, hvis man kan sige det. Den gør bare for meget hurtigt at varme inden i stuen. Nemt, hurtigt, og den hænger lige her. Så når jeg er ude hen og brænde, så bruger de den hver gang. Den har jeg været glad ved. Så den stikken, optændingspindeflækker, hvis man kan sige det, den gør bare for meget hurtigt at varme ind i stuen. Og det er en kold aften, og nu skal jeg ind og have varmen. Så... Men jeg vil bare lige vise den. Hej.